Først har vi noget jern 3 nitrat og noget kaliumtiocyanat, som vi hælder ned i 200 ml vand i konisk kolbe. Og derefter tager vi jern 3 nitrat og hælder ned i den konisk kolbe med de andre stoffer. Her på denne video kan vi så se, at vi hælder vores opløsning i alle 10 reagensglas. Ja, her tager vi noget jern 3 nitrat i pulverform og hælder ned i reagensglasset med opløsningen. Man kan se, at det skifter en smule farve til noget lidt mørkere. Det er højst sandsynligt på grund af, at der skiftes mængde af jern 3 nitrat i balancen i ligevægten. Her har vi forsøg 3. Vi tilsætter lidt eller nogle få korn ascorbinsyre, men da det ikke skifter farven af opløsningen, tilsætter vi flere korn, og så kan man se, at opløsningen bliver lysere. Det skyldes, at ascorbinsyre reducerer jern 3 til jern 2. I forsøg 4 blander vi den her opløsning med KSCN, som i senere i klippet bliver blandingen helt mørk. I forsøg 5 blander vi dråber sølvnitrat i opløsningen, og som I kan se senere i klippet skifter det til en lys orange farve som er krumsødt. Her i forsøg 6 og 7 skal vi se, om opløsningen skifter farve an på temperatur. Reagensglas 6 bliver sat ned i varmt vand, mens reagensglas 7 bliver sat ned i koldt vand. Vi kan se, at reagensglas 6 bliver lysere og mere orange i farven, mens at 7 bliver mørkere og mere mørkerød i farven. Her i forsøg 8 tager vi et reagensglas, som har været i lunket vand i noget tid, og flytter det over i det kolde vand. Som vi kan se bliver det mørkere i farven. Her kan man se forsøg 9 og 10, hvilket begge to er fyldt op med vores fortynding til den samme højde. Vi fordobler volumen af forsøg 10 ved at tælle demineraliseret vand oveni. Som man kan se blev farven i forsøg 10
svagere. Dette skyldes en ligevægtsforskydning. Dette kan ses på grund af, at antallet af farvede partikler FeSCN2 per kvadratcentimeter er halveret. Her sammenligner vi de forskellige forsøg med kontrolforsøg nummer 1. Som kan se her er forsøg nummer 2 blevet mørkere end kontrolforsøget. Forsøg nummer 3 er blevet lysere og næsten orange. Man kan se, at i bunden blev den allerede gennemsigtig. Ved forsøg nummer 4 kan man se, at den blev helt mørk, næsten sort. Ved forsøg nummer 5 kan man se, at den blev lysere, og at der allerede er bundfald i bunden og en grumset farve. Her kan man se, at forsøg nummer 6 blev lyser. Det skyldes, at den er varm, mens de 2 andre, der var i koldt vand, blev mørkere. Hvad er ligevægt? Ligevægt er, hvis der er lige mange reaktioner på den ene side, som der er på den anden side. Det viser med min dobbeltharpune.